gulerødder i mange udgaver, hjemmelavet is eller måske mere alternativt svampepizza. Det kan du smage på Food Festival. Det er Kirsten Hansen fra Tvedemose Champignon, som serverer de varme og sunde sager. Jamen, vi laver svampepizza i år, og det er noget helt nyt for at bruge de store, rigtig, rigtig store flade portobelloer. Og fordelen ved dem, det er jo, at svampe er der jo ikke nogen gluten i, og der er heller ingen kolesterol i. Og så kan du jo lave dem, som vi gør her i Planteriget, vi laver dem vegetariske. Og så har vi så forskellen af så osten, om det er mozzarella, gedeost eller gorgonzola. Svampepizza er rig på umami. Det er naturligt mættende. Solvej Danielsen fra Aarhus fik en smagsprøve. Og hvad siger du til det? Er det, smager det godt? Virkelig godt. Hvad smager det som? Grøntsagspizza. Ja.